at hoppe. Du må gerne prøve at hoppe over den. Sådan. Jeg hopper fast over hoppet, og så kommer jeg og hopper. Så prøv det. Ja. Helt seriøst, det er nemt, synes jeg. Synes du det? Prøv lige igen. Og så den anden side. Og så den anden side. Ja. Det er nemt. Ja, og så prøv at flyve over det. Ja, sådan, du hopper det. Ja, nej, sådan du gør sådan her. Og sådan du flyver over, sådan du hopper og går sådan her opad. Hopper, og så flyver du. Og så laver du en eller andet. Der er styr eller noget. Ja, sådan. Er du glad? Ja. Det er jeg. Stop. Jeg gider gerne have en ny bar. Den er rigtig slidt om et nyt dæk. Ja, okay. Og det ser mit dæk, mand. Du skal også have en ny dæk i hvert fald. Ja.